Jeg tænker, at vi laver lige en lille part 2 til det, vi snakker om tidligere, med at der var problemer med De Jongs transfer til United, og problemer med Malaysia-dealen, ikke? Og nu har jeg lige undersøgt det lidt nærmere. Det er klart, fordi at, da jeg lavede videoen, der kom nyheden ud, lige da jeg lavede nyheden, eller 5 minutter før, eller 6 minutter før, så jeg havde ikke lige, du ved, jeg havde ikke lige processet det ordentligt. Men det problem er nu. Jeg har lige set en video med det, jeg har lige set et klip på Twitter med det, og det er kun et minut klip. Jeg gider ikke vise det. Det er på engelsk, men jeg kunne godt vise det, men det gør jeg ikke. Det problemet er, det er Malaysia, eller hvad han hedder, han havde en agent, men han har så fået lyst til at udskifte sin agent med sin far, okay? Og den agent, han så har, det er så samtidig De Jong, det er samtidig De Jongs agent, som så står for transferen fra United til, eller fra Barcelona til United. Og De Jongs agent og Malaysia, de har den samme agent, han er så blevet sur over, at Malaysia har udskiftet ham med faren. Det betyder jo, at så ser det ud til, at agenten, han uden vi ved præcis, at agenten så mister de penge, som agenten vil få for at have stået for dealen mellem United og Malaysia. Og så er agenten så blevet babysur over det, sådan alle med mennesker, du ved, igen han tænker, den her er hjemme, nu køber Malaysia hjemme, tager vi en god slat penge, og så kører vi De Jong, handler igennem, bum, og så tjener vi en kæmpe chat, du ved, fordi der er mange penge i at være igen, du ved, de får lige et eller andet procent af det hele, du ved, så går der mange millioner ind på grøn zone, ikke? Du ved. Men så er agenten så blevet babysur, går Jørgen, jeg kender også nogle gange, så bliver jeg også babysur, nemlig alt er galt, fuck alt, ikke? Du ved, så ja, det er det her status her, at Malaysia, han har haft en agent, han har haft ham agenten, som De Jong også har, og det firma, eller hvad det er. Og så har Malaysia så i sidste moment, eller hvornår det er, så har han sagt, nej, jeg vil hellere have min far repræsentere mig, i stedet for agenten. Og så er agenten blevet sur over, det tager agenten, at der forstår man også godt, det er da også ærgerligt, hvis agenten står til at miste nogle penge, så er det til penge, du ved. Så står han til at miste et par millioner over det, eller et eller andet, du ved ikke præcis, hvordan det fungerer, du ved ikke præcis, hvordan kontrakten, og alt det der fucking pisse, jura-pisse, og så videre, ikke? Det ved jeg ikke, men man kan da godt forstå, at agenten han bliver sur, men agenten han skal stadig holde fokus på det, det handler om, og det er om at køre De Jong-aftalen hjem, fordi hvis agenten først springer i luften, så er det jo et dårligt rygte, og så må man gå ud fra, når man er agent, og så, hvis man er agent for De Jong, til United, så det er jo en dækker. Det er jo godt for, rygtet, det er jo godt for reputation, hvad fanden hedder det, omdømme. Det er da godt for omdømmet og ramme niveauet. Det er jo ligesom, når du er advokat, det er jo det samme jo. Hvis du er en god advokat, hvis du får nogle gode resultater i retten for dine klienter, jamen så er der også andre, som er klar til at hyre dig som advokat. Og advokater og agenter, de tjener så mange millioner, at du ikke fatter det. Det tjener så meget, ikke? Gode advokater tjener rigtig, rigtig meget. Jeg har også haft advokat en gang, han tjente 2.000 i timen. Godt, 2.000 i timen for drakke her. 2.000 i timen koster det, ikke? Så at du ved, det er hamrende dyrt, ikke? Men der skal han jo ikke gå amok, jo. Men sådan er det en menneske, selvom man ikke skal gå amok, så kan man jo godt gå amok, ikke? Det kan jo ske for sig den bedste. Så det er der, hvor vi er. De Jongs agent. De Jong og Malaysias agent over, at Malaysia har droppet ham som agent og hellere vil have sin far. Og så har han så sagt, at så har han så formentlig sagt, at hvis Malaysia han skifter fra mig, jamen så ødelægger han, så er det heller ikke nogen De Jong til United. Du ved, så vil han babysur, så vil han ikke gøre den deal færdig fra United til, eller fra Barcelona til United. Så det er sådan helt baby. Jeg går ikke ud fra, at det er de store problemer, at gå ud fra ham igen. Han bare ryger ud, og så kommer nogle andre fornuftige mennesker ind og tager over. Ikke? Fordi det går jo ikke. Det er jo forladt. Altså, ser vi nogle andre handler i fodbold, som ikke har noget med United at gøre? Og nu skal vi spørge, det har ikke noget med United at gøre. United, de har aftalt, United har forhandlet med Barcelona omkring prisen. Der er ikke noget med ham, der er agenten at gøre, vel? United har forhandlet prisen omkring med Barcelona. Agenten kommer først på banen, når De Jong skal forhandle direkte med United, ikke? Så det er ikke noget med United at gøre. Det har det ikke, vel? Det har det ikke. Men
det, er jo så, det tilføjer jo bare til de problemer om, at det her med De Jong til United, og generelt med alle Uniteds transfer, det går bare for langsomt. De er ikke lige så professionelle, som de er i andre klubber, som vi siger. Jamen Tottenham har lukket Richarlison, Bissouma, Pattisic, den er allerede lukket, det er officielt. De har styr på det. City har lukket Haaland. Nu er den så også nemmere, Haaland, end den var nemmere, for der var en klausul i Dortmund-kontrakten, så den kunne man aktivere, og så købe den direkte. Så City behøvede ikke forhandle med Dortmund, de skulle bare aktivere den. Det er en til Dortmund, så skulle de kun forhandle med Haaland, så skulle de så slå Real Madrid's tilbud. Den skulle de så outbidde Real Madrid osv. Så det var nemmere at få den igennem. Så når folk sidder og siger, ja, men City fik Haaland billigt, det var fordi, der var en klausul i Haalands kontrakt med Dortmund, og det er jo noget, Haaland har fået installeret, fordi Haaland har hele tiden godt vidst, at okay, nu er vi i Salzburg, okay, så der gør vi det udmærket, men nu skal vi lige bevise os på en lidt højere hylde, før vi rammer helt toppen, som City jo er en af de helt store klubber nu. Og så har han så fået forhandlet igennem, okay, hvis I gerne vil have Haaland, hvis I gerne vil have mig nu her, så har agenten fået forhandlet, at jamen, okay, hvis I gerne vil have ham, så skal der være den her klausul på, hvor meget var det, var 65 millioner, 50 eller hvad fanden det var. Ikke? Den skal være der, hvis I gerne vil have Haaland i 3 år, eller hvordan var det 2 år, eller hvordan så skal den klausul være der, ellers finder vi på noget andet. Så siger Dortmund selvfølgelig, okay, så går vi med til det. Så går vi med til det. Så den var nem. Men igen, når City gerne vil have Philip, det går bare hurtigt. Du ved ikke, det er nemt. Der er ikke nogen problemer med agenterne. Der er ikke nogen problemer med at forhandle med Leeds. Vi finder rigtig pris. Taler hurtigt videre, officielt videre. Det går hurtigt. Men United, der er ikke noget, der går hurtigt i United, fordi det er nogle inkompetente gedesvin. Der er ikke noget, der går hurtigt i United, fordi de er nogle idioter, dem der styrer klubben. De er nogle idioter. Glæsermin er nogle idioter, og dem der under Glæsermin er også nogle idioter. Undskyld mig, men det er de. Ikke? De er nogle idioter, men vi elsker United på kanalen, så når der kommer nye trøjer kommer ud, der kommer ud af hjemmebanetrøjen, og når de andre kommer ud, så køber jeg de næste, og køber de 3 nye trøjer, jeg skal fandme have. Du ved ikke, fordi at selvom de er nogle idioter, jamen så elsker jeg stadig United. Du ved ikke? Så ja, det er det, der sker med De Jong. Jeg tænker, var meget god lille update, for det fik vi ikke helt fat i den anden video. At vi siger lige igen, problemet det er, at Malaysia har skiftet, har droppet den agent, han har, som så også er De Jong agent, og fået sin far ind, og agenten er blevet sur over det, og så truer med at ødelægge De Jong-dealen eller et eller andet. Ikke? Han skal bare have et blås i røven, og så connecter vi, okay? Fordi det kan han selvfølgelig ikke. Det kan han ikke, så det rører han ud. Det kan han selvfølgelig ikke. Det går heller ikke. Det går ikke sådan, at hvis du er i retten, og du har en advokat, og så er advokaten siger, nej, men fordi der var en anden, jeg havde også en anden klient i en højprofileret sag, han droppede, han skiftede meget ud. Det kan man jo selv bestemme, når man er missekat, så kan man selv bestemme, om man har en advokat. Kan man altid selv bestemme, ikke? Nå, fordi han droppede mig, så har jeg en anden højprofileret sag her, hvor jeg tjener millioner, og så den vil jeg så ødelægge. Det kan han ikke. Ud med ham, okay? Så ja. Men ja, det er bare endnu et bump på vejen i Uniteds fucking helvede, ikke? Så det er Jong og Malaysia-aftalen her. Jeg tror stadig på, at det går igennem, men det er endnu et bump på vejen. Det viser endnu en gang, hvor fucked up det er i United. Det har ikke noget med United at gøre, men det har det så alligevel, ikke? Det var en lille update på det, så jeg blev nødt til at lave en video med. Der er ikke sket noget vildt siden sidst, så vi gider slet ikke kigge på det. Men lige så snart der sker noget, så er vi der, ikke? Okay. Romano for 6 minutter siden, ikke? United arbejder stadig. For at færdiggøre Malaysia så hurtigt som muligt. Klubben er confident, så videre. Contact being checked, all to reach full agreement. Okay, så Romano snakker slet ikke om agentproblemet, men ja, det er der i bum på vejen, ikke? Så jeg tænkte, det vil jeg gerne lige update på, så I fik sidste nye. Malaysia smider agenten ud, og så er det faren, der tårer, og så er agenten babysug. Det der sker, og lad os se, hvad der sker i løbet af dagen. Forhåbentlig kommer der en bombe. Forhåbentlig er det Eriksen, here we go. Det er det nok ikke, der går nok lige et par dage mere, men der kan ske hvad som helst. Du ved, det kan være Neymar til Chelsea på dagen. Alt kan ske, ikke? Hey.